Og det bliver spændende at se, hvad supertalentet han kan præstere på det dårlige distance. Først og fremmest må vi selvfølgelig gå svinger for, at vinden den kommer så under de 2.0, så det ser svært ud lige i øjeblikket. Og i hvert fald masser af sus i planen. Men det er rigtig stærkt lige ved starten. Vi har Kasper Olsen ud over bag 3, Christoffer Heje ud over bag 4, Peter Sakorski på bag 5, og hans far, Christian Sakorski, også på naturligvis på bag 6. Og så vil vi med sted. Og Christoffer Heje har en lige hurtigt fast sag om det her løb allerede, fordi begge på hjælper og kommer altså i ensom majestæt på de sidste 100 meter, og jeg kan gå til kvalipladsen til at kunne løbe Korski. En helt super meter sejr her til Christoffer Heje. Og det løber kan gå til kvalipladsen, og så holder vi os her, og krydser fingre for at vinde den holder. Det er så nok, der stopper vinder med 10 meter, hvis det er lidt for meget nede, plus 2,3, så kan jeg tage det udkendt som en rekord, og lad os så se, om det stopper en kort tid. 20.96! 20.96! Det er helt utroligt, hvad den her knækker kan. Jeg kan fortælle jer, at 15 års verdensrekorden, 15 års verdensrekorden, lyder på 20.84. Desværre